Velkommen til denne video, hvor jeg ønsker at fortælle lidt om Badminton Danmarks nye talentudviklingsstrategi. Mit navn er Bo Ømgaardsgaard, og jeg er talentudviklingschef i Badminton Danmark. Det, der er emnet, som jeg vil fortælle lidt om, det er de generelle anbefalinger for træning og konkurrence. Det er et meget, meget relevant spørgsmål at stille sig. Hvor meget skal man træne, hvis man ønsker at blive professionel badmintonspiller eller elitespiller, eller bare ønsker at se, hvor god man kan blive? Og det er jo et spørgsmål, som er super relevant som spiller, og som forældre, og vi håber også at kunne inspirere klubberne til at tage nogle af de her pointer med, når det er, at de skal tilrettelægge de træningstilbud, der er, de laver for spillerne. Og det er jo netop sådan, at klubbernes træningstilbud er klart det vigtigste enkelte element i hele vores talentudvikling. Allerførst vil jeg sige, det er ikke jo mere, jo bedre, eller træn så meget, som du orker. Så før jeg går til de helt konkrete anbefalinger, så er der lige nogle pointer, som jeg synes, der er værd at runde. Allerførst vil jeg sige, kigger man på de topspillerne i dag, så kan man se, de er fantastisk dygtige. Der er rigtig meget, man skal lære på den ene side. På den anden side, så skal man altså også kunne holde i rigtig mange år. Starter man med at spille badminton som 10-årig, så siger vi som tomfingerregel, jamen som 25-årig, der kan du forvente at komme i nærheden af toppen af din karriere. Du skal holde den kørende, til du er par 30. Så i virkeligheden, så skal du give den fuld gas med badminton i 20-25 år. Og det vil sige, at de træningsmiljøer, man er i, de skal altså være motiverende, og de skal være udviklende, ellers så lærer man ikke noget. Og så vil jeg også sige, at det skal være fedt at spille badminton. Hvis det ikke er fedt at spille badminton, så kan man ikke holde til at træne og konkurrere så meget, og udsætte sig selv for fysisk belastning og konkurrence, mental pres. Så når man så afvejer de to ting, så er det naturligt at sige, for lidt træning, ja, så er spørgsmålet, kan man nå at lære det hele? Kan man nå at blive god nok? Godt være, at man kan holde motivationen og kan holde til rent fysisk, men kan man nå at lære det hele? Den anden side af sagen, det er for meget træning. Og der ved vi, at der er en overhængende risiko for skader, fysiske skader. Man kan blive demotiveret tabe lysten til at spille badminton. Og det kan så betyde, at man enten ikke får trænet det, man skal, eller ikke har fokus nok på de ting, som man ikke synes er så sjovt at træne, eller, og det er det værste, man dropper helt ud, og så set med vores talentudviklingsbriller, så er det hele jo tabt. Når man skal vurdere, hvor meget skal der trænes, så er der flere veje at gå. Og grunden til, at jeg synes, det er relevant at få de der flere forskellige muligheder med, det er, at vi rent faktisk skifter kurs nu i forhold til, hvad vi tidligere har anbefalet. De fleste kender nok Eriksson og de 10.000 timer. Den teori og det udgangspunkt, der siger, at bare man træner 10.000 timer, eller man skal mindst træne 10.000 timer for at blive god nok. Og det betyder så, at man tidligt, det vil sige før puberteten, så valgte man den sportsgren, som man nu kørte på med, i det tilfælde badminton, og ret tidligt fra ung alder begynder man at træne store mængder målrettet træning. Og det var faktisk den strategi, som Badminton Danmark fulgte i den aldersrelaterede træning, BATK, som vi udgav i 2008. Og det var naturligvis inspireret af det grundlæggende syn på talentudvikling i Team Danmark dengang. Det har så ændret sig, kommer jeg tilbage til. En anden måde at anskue det på, det er, at man siger, forskning har vist, altid i sport før puberteten, det vil sige, at man prøver mange forskellige ting. Man har en lejende træning undervejs og sen investering. Og det er sådan et talentudviklingsslang for, at man først begynder at træne meget, når man er kommet igennem puberteten. Coté er den forsker, som oftest bliver nævnt i forbindelse med den her tilgang til træning. Så er der en anden variant, som
vi nogle gange kalder den danske udgave, og det er, at vi ser, at man tidligt vælger sportsgren. Og at man så først, når man kommer efter puberteten, begynder at træne meget. Og undervejs så har man stor fokus på det sociale, træningsmiljøet, den legende træning. Og det er den danske udgave. Når vi kigger overordnet på det, så er Badminton Danmarks anbefalinger, at vi siger, at det er vigtigt, at du som spiller får en alsidig sportslig baggrund. Spil badminton og gerne en eller flere andre sportsgrene eller have nogle fritidsaktiviteter, som stimulerer dig fysisk. Og det kan du køre helt op til puberteten. Så anbefaler vi også, at træningen den er legende og eksperimenterende. Det betyder ikke, at den ikke kan være hård og intensiv og med fuld knald på. Slet ikke. Men at man undervejs afprøver, hvad kan jeg rent teknisk? Virker det her baghåndslag, eller virker den her taktik, for eksempel? Leg og afprøv. Og det gælder også i konkurrencer. Og så anbefaler Badminton Danmark, at træningsmængden først øges efter puberteten. Og samlet set så er vores fokus på træningsmiljøer, motiverende træningsmiljøer, er meget stor, så vi siger, at det er vigtigt, at det her det foregår i sociale og motiverende fællesskaber med udgangspunkt i klubberne. Ja, nu bliver det lidt hardcore, fordi nu kommer vi til de helt konkrete anbefalinger, som vi har. Og der er et skema her, som er detaljeret, og lad os lige gå det igennem stille og roligt. Allerførst kolonnen ude til venstre. Der har vi de forskellige aldersgrupper, og vi har valgt at dele det op i de aldersinddelinger, som vi nu har. Og det, jeg skal sige til det, er, at det drejer sig om eliterække, mesterrække, og så for U11 og U9 og for A-rækspillere. Så det vil sige, det er den bedste gruppe af spillere, vi taler om. Når man starter 1-2 gange træning om ugen, og nogle forholdsvis korte træningspas, og så stiger vi ned igennem stiger det op igennem aldersgrupperne, sådan så at vi anbefaler en 5-6 gange træning om ugen i U19 og med træningspas, som varer 1,5 til 2 timer ad gangen. Anden sport, som der står der, er anden sport mulig? Ja, i U9, U11, U13 og også i U15, der kan du godt dyrke andre sportsgrene, og så samtidig satse seriøst på badminton. Faktisk er det en fordel, fordi du får en bred fysisk motorisk baggrund, du kan bygge videre på. Kommer man op i U17 og U19, så er træningsmængderne så store, så det i praksis er umuligt. Man kan gøre det hygge og få sjov en gang imellem, men det er umuligt at holde flere sportsgrene kørende på samme tid. Jeg har nogle kommentarer til skemaet, hvor der er nogle pointer her, jeg gerne vil vise selvstændigt. Så vi går lige lidt væk fra skemaet. Overskriften for, hvor meget man skulle træne om ugen, den var, hvis I lagde mærke til det, trænerstyret træning. Vi har også et begreb, vi kalder selvorganiseret træning. Og det er et talentudviklingsslang for, at man selv går ind i hallen på eget initiativ, spiller, gør det, man vil. Der er ikke en træner, der står og siger. Det, der i gamle dage kunne sige at være en banehaj. Man så havde ventet på, at der var en bane, der var ledig, og så får man ind og spillede. Og når så banen blev optaget, så ud igen. Man kan også godt komme ind i en tom hal og så have det helt for sig selv. Men selvorganiseret betyder bare, at man selv tager initiativ og selv gennemfører træningen. Og hvor der er begrænsninger på den trænerstyrede træning, hvor meget anbefaler vi der, så siger vi, at så længe at det er drevet af ønsket om fri leg, og de gør, hvad de har lyst til, så kan spillerne træne lige så meget, som de har lyst til. Og en af årsagerne til, at vi anbefaler, det er, at forskning har også vist, at jamen, når man leger og er motiveret og afprøver ting, så lærer man, og man trives i det. Så det med at tænke selvorganiseret træning ind i klubbens træningstilbud kunne være en god ting. Og nu kan det så lyde lidt selvmodsigende, at man
man organiserer et træningstilbud, som klubberne eller som spillerne selv skal arrangere. Men det kunne for eksempel være, at man siger, for det første siger man til spillerne, opfordrer dem til træn selv, løb og leg og prøv at eksperimentere. Men det er jo også den mulighed, at klubben siger, en fredag eftermiddag for eksempel, der er 3 baner ledige der. Dem, der har lyst til at komme og spille og lege osv., de kan gøre det, og vi opfordrer jer faktisk til at gøre det. Det kunne være en måde at ligesom organisere det på, eller få spillerne i gang med det. Og for nogle spillere er det der med selvorganiseret træning, det er sådan lidt ukendt. Åh, kan vi også det? Så nogle gange skal de bare lokkes til det, så kan jeg love jer for, at de er der. Nu er der i skemaet angivet, hvor meget vi anbefaler, at vi skal træne. Bare lige sige ganske kort, hvad er overskrifterne for indholdet på træningen? Og der vil jeg sige, at forskning har vist, at en god rækkefølge at have fokus på, det er, at det fysiske motoriske, det er i centrum fra de måske er 5 år til 12 år. Så er det vigtigt ovenpå det hurtigt at få lagt et godt badminton-teknisk grundlag, både slagteknisk og bindearbejdsteknisk. Og når man så har fået nogle badminton-slagteknikker og bindearbejdsteknikker at gøre med, kan vi begynde at sætte fokus så småt på de taktiske aspekter. Og så den fysisk udviklende træning, den kommer for alvor fra efter puberteten. Sportspsykologi er også med hele vejen. Og det spænder lige fra læringsfærdigheder til præstationsfærdigheder. Men det hele skal overlappe og blande sammen. Omkring den fysiske træning, kunne jeg godt tænke mig lige at specificere lidt ud, fordi det, der er vigtigt U9 til U13, det er, at man har det, man kalder en fysisk-motorisk basistræning. At man lærer at tumle egen krop. Det kan være noget, der ligger i forbindelse med træningen. Det kan være noget, man gør sammen med andre idrætsgrene. Eller det kan være nogle selvstændige enheder. I U13 er det også vigtigt, at man begynder at introducere styrketræningsteknikker. Squat, dødløft og sådan nogle ting. Teknik er trumf, og det er det også, når vi snakker styrketræning. I U15, der starter vi så den specifikke styrketræning, hvor vi sætter lidt vægt på og laver nogle helkropsøvelser og sådan nogle ting, og badmintonspecifikke øvelser også. Og så er konditionstræning noget, der bliver introduceret der som en del af badmintontræningen. Der er masser af øvelser, småspil og slagøvelser, som egner sig fantastisk til konditionstræning. Lejeøvelser også. Når vi kommer op i U17 og U19, så er styrketræning og konditionstræning målrettet og som selvstændige træningsenheder en helt nødvendig del for at undgå at få skader først og fremmest, men også for at optimere præstationen. Og det jeg refererer til her, det er hvad der skal ske i løbet af konkurrenceperioderne. Kigger vi i grundtræningsperioderne, så kan der godt være tale om flere fysiske træningspas end det der står i skemaet. Er der nogle kommentarer omkring turneringsanbefalingerne? Hvor mange turneringer man skal spille per år? Allerførst vil jeg sige, det er vigtigt at komme godt i gang i U9 til U11. Masser af trænere har den erfaring, at det der med at komme ud og spille, det er noget, der virkelig motiverer dem og ligesom får dem ind i badmintonverdenen og er med til at fastholde dem. Så det er vigtigt at komme godt i gang. Men det, der nu oftest er det sværeste at styre eller gøre rigtigt, det er, at man kommer nemt til at spille for mange turneringer. Der er mange ting, der kan motivere til det. Først og fremmest så er det fedt at være ude til turneringer sammen med kammerater fra andre klubber og sammen med sine egne kammerater. Og der er noget med, at man gerne vil have point til ranglisten, for eksempel. Så oftest er situationen, at man bliver nødt til at være lidt stringent og sige, hvor mange turneringer er det godt for mig at spille. Og det der med at se det i sammenhæng med ens træning, at man ikke får lavet for stor belastning. Så det er vigtigt at holde sig inden for de anbefalinger der. Og specielt, hvis det er, at man er mesterrækspiller og har mulighed for at spille rigtig mange turneringer, skal man være opmærksom på det problem.
I U17 og U19, der åbner mulighederne sig totalt, fordi der kan man både spille U17-turneringer, man kan spille U19-turneringer, man kan spille danske seniorturneringer, man kan spille internationale ungdomsturneringer, og man kan spille internationale seniorturneringer. Så udover at begrænse sig, så er det i den grad vigtigt, at man vælger, hvad for nogen har jeg brug for. At man ikke siger, at det er dejligt at spille i udlandet, så kan man risikere at skulle bruge masser af rejsetid og få alt for få kampe. Man skal sørge for at vælge ud fra det niveau, man har. Sådan så, at man både får turneringer, der udfordrer en på det niveau, man har, også nogle turneringer, hvor man kan spille frit, hvor man ikke er favorit, og så skal man altså også spille turneringer, hvor man bliver nødt til at sige, jeg er favorit, og jeg prøver at leve op til den favoritværdighed. Det sidste er det sværeste, og det er der mange, der vælger fra, men husk den. Ja, så har vi også nogle anbefalinger omkring træningsformen. Ene træning, eller one-to-one coaching, eller individuel træning, er noget, som de sidste 10-15 år har vundet meget indpas. Og det kan der være mange grunde til, men vores holdning, Badminton Danmarks holdning er, at det behov, der er for individuel træning, det er så vidt det overhovedet muligt skal varetages inden for rammerne af at det fælles træningssetup, som er i klubben, eller i det talentcenter, eller de der regionale træninger, man er en del af. Vi anerkender, at der kan være behov for individuel træning, hvor det er, at man har ene timer med en træning. Og det kunne så være, hvor der er nogle individuelle behov. Altså har man svært ved at mestre nogle benarbejdsteknikker, eller løs greb og grebskifte osv. Og det betyder, at man har svært ved at følge med på den fælles træning, man giver. Så kan der være behov for nogle individuelle træninger. Sådan så, at man siger, okay, det er ikke noget, vi kan have mulighed for at træne inden for rammerne af fællestræningen, men så må vi gøre det ved siden af. Så kan det være nødvendigt i en periode. Og så kan der jo selvfølgelig også være geografiske forhold, der gør det, at hvor man ikke har mulighed for at være del af en fællestræningsgruppe på et tilstrækkeligt højt niveau, lige hvor man bor, så kan enetræning eller one-to-one coaching også være en mulighed. Vi har også anbefalinger til, hvor meget man skal restituere. Vi har en anbefaling, der hedder, at man har en ugentlig fridag. Forskningen viser, at den fysiske og mentale restitution, der ligger i det på den lange bane, er guld værd. Vi anbefaler også, at man holder minimum en turneringsfri weekend per måned. Og vi anbefaler også minimum en sammenhængende 2-3 ugers ferie per år. Og ferie, det betyder ikke totalt fysisk passiv, men at man holder en pause fra det ugeprogram og det træningssetup, man har. Og jeg vil sige her omkring at holde den ugentlige fridag og holde de der pauser der. Altså som spiller, heldigvis, er der masser af spil, de er meget ivrige for at træne, og mange er også pligtopfyldende. Og det betyder, at faktisk så skal trænere og spillere og forældre i fællesskab, de skal være opmærksomme på det her behov, der er for fysisk eller mental restitution. Ellers kan vi godt komme til at opleve, at spillerne bliver overbelastet eller demotiveret i en periode. Og så vil jeg sige, skulle man opleve, at man har en periode, hvor man ikke har lyst til at træne, det kan være perioder med sygdom eller hvor det måske ikke går så godt, eller der er travlhed i skolen, hvad ved jeg, så husk, at det ikke enten eller. Det er ikke enten træner man på fuld drøn, eller også så holder man pause. Det der med i fællesskab at finde ud af, vi skruer lidt ned for træningen her, kommer kun et kort stykke tid, eller der er nogle træninger, vi springer over, og der er nogle konkurrencer, vi ikke deltager i. Det der med at få en åben dialog om det, det er vigtigt, så man kan være opmærksom på at holde den restitution. Et andet sted, hvor man skal være opmærksom på, om man bliver overbelastet og brug for at lette foden lidt for speederen, det er det med de der livsovergange. Altså når man starter, den helt typiske er andenårs U17, der starter på en ungdomsuddannelse, kommer i 1. G. Selvom man går på en Team Danmark-ordning, hvor man har trukket den ud over 4 år, så kan vi se, at spillerne, eleverne, de har sommertravlt, især det første halvår i 1. G. Og der vil det være oplagt
og sige, jamen der, skru ned for træningen, skru ned for turneringsdeltagelsen. Og det er vores råd, at det er en dialog, man tager med spillerne og forældrene, før man kommer til skoleårets start. Det kan være i den, hvad hedder det, i forårssæsonen, som man skal starte om efteråret. De samme overgange kan også godt gøre sig gældende, når man skifter skole eller andre situationer. Ja. Så vil jeg sige tak, fordi du lyttede med. Mit navn er Bo Ømrosgaard, talentudviklingschef i Badminton Danmark. Hvis du ønsker at læse mere om vores nye talentudviklingsstrategi, så kan du kigge i den her fysiske udgivelse, eller du kan gå ind på www.badminton.dk.